Jeg har faktisk en skrækhistorie mere. Jeg sad og kiggede på nogle gamle videoer af kong Christian. Det er lidt kompliceret her, men ham, der filmer i... Det er nogle sort-hvide billeder af kong Christian med nogle små børn i en have. Og ifølge den videoklip, det sort-hvide klip, så er det nogle børn, han kender. Og det er efter krigen, og ham, der fotograferer, altså ham, der filmer det her, han bliver dræbt af en bombe. Og om han så er modstandsbevægelsen eller nazist, det er lidt uklart, for der er nemlig nogle gange lidt tvivl om, hvem folk egentlig er. Altså, det er svært at gennemskue. Der er for eksempel, der var en rigtig fin krimi, sådan en politimand, der havde lavet en oversigt over alle drabssager i Danmark. Den har medierne så stjålet desværre til at give den tilbage igen, ikke? Der var altså, der var nogle lister med dræbte modstandsfolk og dræbte nazister. Og sjovt nok havde de samme navne, hvad tyder på, at nogle af dem har været kontra, ikke? Altså kontraspioner. Jeg tør ikke sige, hvad der er hvad. Altså, det kan jeg slet ikke. Jeg kender ikke nok til det. Men den her video, der så, eller et film, der er lavet fra kong Christian, han bliver så dræbt. Og formentlig kunne man sige, hvis det nu er en nazist, der har lavet den. Nu skal jeg lige tænke mig om. Altså, det jeg tror, der kan have været problemet, det var, at det var en løgnehistorie. Kong Christians, hvad kan man kalde det, familie overlevede ikke. Det vil sige, at efter krigen var der ikke rigtig så meget tilbage, og jeg tror også meget af adelen egentlig var blevet udraderet, ligesom meget af det bedste af politiet og forskere og økonomisk stærke mennesker i Danmark blev smadret først af nazisterne og bagefter af Vestmagt, ikke? Altså, man havde gjort sig uvenner med alle, stort set. Det gør man så stadigvæk. Jeg ved ikke, om det er en speciel dansk karakter. Det der med at ville være uvenner med alle. Lige nu, der er man både uvenner med Rusland, USA og Kina og hvad der. Men dengang. Det vil sige, at da jeg kiggede på de billeder, nu kan jeg godt lide kong Christian, og jeg fik enorm klump i halsen, fordi jeg tænkte, ham der, han kender da ikke de børn. Ham, kong Christian, han er ved at tudbrøle, fordi at det kunne have været hans egen børn, hvis du kan forstå, hvad jeg mener. Det vil sige, at ham, der filmer det, nu ved jeg så ikke, om ham, der filmer det, er den samme, som tekster det. Altså ham, der forklarer omkring det. Men der er i hvert fald nogen, der sandsynligvis er uenige med det klip der. Om det så er nazisterne, der ligesom siger, at det her, det er en løgnehistorie, som Vesten har fundet på. Eller det er modsat. At modstandsbanen siger, at det her, det er noget, nazister har fundet på. Det ved jeg ikke, hvad de har ment. Men i hvert fald ved jeg, at man formentlig har prøvet at rekonstruere noget. Og det, man så har rekonstrueret, det er jo så måske en lille smule rekonstruktion, ikke? Formentlig fra vest af. Så man kan sige, at de lande, der var særligt berørt af krigen, Europa for eksempel, ikke? Hvor meget er der tilbage der af forskellige ting? Ikke? Så har vi nogen, der var ligesom langt væk fra krigen. De er måske... Og der var også en del adelige, som faktisk flygtede til USA. Der bor faktisk adelige i USA, som stammer fra Europa, men de kunne ikke bo i Europa og kan ikke bo i Europa. Ikke? Og så kan man så sige det her med adel, der gifter sig ind i kongehus. Kongehuset er i dag næsten kaldt det mediehof. Altså kongehuset har ikke nogen indflydelse, så giver det ikke rigtig nogen mening, men de er så alligevel militært vigtige, eller nej, det er de heller ikke, men de er medievigtige, de er eksportvenlige, ikke? Det vil sige, at vi har et eller andet, som det ser pænt udagtigt. Jeg kunne heller ikke rigtig forestille mig, hvis der var en prinsesse eller prins, der var rigtig, rigtig tudegrim. Altså, der var vist også noget med, at det egentlig var Ingolf, der skulle have arvet tronen, og hvorfor fik han den så ikke, og der var en masse ting der, ikke? Men man kan sige, at havde nu en af prinserne giftet sig med virkelig, virkelig grim kvinde, ikke? Altså meget grim kvinde, kunne man så have lavet den der sådan eksportagtige performance, hvor de kommer til et land, og der er parader, og
alt sådan noget. Vil det kunne lade sig gøre med en småfed hænge dobbelthage kvinde? Kan man det? Altså, hvor meget kongelig blod skal det til for, at det kunne lade sig gøre? Ikke? Så jeg har sådan lidt, nu kan jeg godt lide kongehuset, ikke? Egentlig. Og jeg synes det er fint at ligesom lave noget historie, altså, vi har noget historie i det, og det, men jeg ved ikke, hvor glad jeg er for, at det er blevet sådan mediekongehus, på den måde, at alt skal gøres medievenligt. Altså, vi ser aldrig nogle billeder af noget, som ikke er medierelateret. Godt nok, og en anden ting, jeg synes er lidt for meget, det er, at apropos Luxembourg, eller hvad hedder det, den skuespiller, der blev gift nede i Stefansborg, hvad fanden hun hedder. Ja, det var i hvert fald en skuespiller, der giftede sig med en prins, men hun kører galt. Og siden dengang, der har det så gået op for mig, at hver eneste kongehus har stort set en, der kører racerløb. Det svenske har, det danske har, eller en, der lever af, gør nogle ting, der er små farlige, altså faldskærm eller hestesport eller andet. Hvad går det ud på? Fordi et eller andet sted kunne man jo sige, det er toppen af regeringsinfiltrationer, det er medieinfiltrationer, ikke? Og man kunne sige, hvad fanden er det for noget, at du går på de dyreste universiteter, og så kører du racerløb? Altså, det er jo sådan lidt Brian-adfærd, virkelig, ikke? Altså, ikke for at fornærme Brian, men altså, folk, der har et godt arbejde, de kører fornuftigt, fordi de har brugt enormt meget tid på at få en uddannelse, så kører de jo ikke stærkt bagefter. Altså, når man kører stærkt, så er det fordi, man ved, man tager en risiko, og man skider på sig selv og alle mulige andre, ikke? Tidt tager man også nogle stoffer for at køre hurtigt, osv. Hvad fanden er det for noget? Og specielt hvis man godt kan lide de mennesker, så jeg synes det er lidt mærkeligt, at de her prinser, som har små børn, og så kører de racerløb. Jeg kan ikke engang forstå deres livvagter. Altså havde jeg været livvagt for en af de skandinaviske prinser, så havde jeg taget nøglerne, smidt dem ud i en å eller andet. Altså, jeg kan ikke helt forstå det, at man kan ligesom på den ene side sige, at de er meget vigtige, og vi har brugt en masse penge på dem. Men de må gerne køre i sig selv ihjel, ikke? Det synes jeg virker lidt mærkeligt, ikke? Der er en, der stjæler mine cigaretter, der er simpelthen for meget, man. Så et eller andet sted, Danmark, det er lidt... det er medierne, og lige nu der har jeg lidt et tyvehorn i røven på medierne, fordi de har fubbet mig så mange år. Og at de bliver ved, og de laver eddermame meget lort, også på mit internet. Og et eller andet sted, så synes jeg, at det virker som om, at de er uden for loven. Altså det er lige før, at de har hævet sig op på hofhøjde, ikke? Hofmedier. Altså at der ikke er noget, der hedder hof, der er bare noget, der hedder medier. Og jeg synes også et eller andet sted, at de manipulerer så meget med falske historier og beskylder alle mulige for alle mulige. Så kunne de ikke lide Trump, og så kunne de ikke lide Putin, og nu kan de ikke lide, jeg ved ikke hvad. Og de lyver også en del corona, ikke? Altså, det er jo noget grise relateret, ikke? Så et eller andet sted, så kan jeg ikke lide medierne længere. Jeg vil sige, jeg hader dem faktisk. Og jeg havde engang en diskussion med min søster omkring censur. Altså, censur, det er sådan fyord, ikke? Men hov, hvis jeg nu sagde censur i forhold til falske historier, rigtig grov manipulation i annoncer, er det censur, eller er det bare beskyttelse af dig som læser? Det var så dagens sidste skrækhistorie. Og sov rigtig godt.